I Word der er det muligt at få indsat en indholdsfortegnelse, så man er fri for selv at lave den. Og det kan man gøre enten ved at vælge dokument, elementer, og så ligger indholdsfortegnelserne her, eller man kan vælge at klikke på indsæt og indekser tabeller, og så ligger de også her. Og så kan man vælge forskellige typer, og så har den lavet en indholdsfortegnelse. Hvis jeg så senere hen tilføjer en ny underoverskrift, så skal jeg op og vælge, at den skal opdatere indholdsfortegnelsen. Det gør jeg ved at højreklikke og sige opdater, og så skal jeg sige opdater alt, og så er den også tilføjet.